Hey dudes, Dekom Gene her, og velkommen tilbage til endnu et mega fedt afsnit af ARK Survival Evolved inden for vores Lost Island Primal Fear Project K server. Hvor jeg håber, at jeres dag er mindst lige så fed som min er for min. Den er rigtig, rigtig god, og jeg har faktisk ikke lavet en ARK-video siden nytårsaften. Og det har jeg ikke, fordi nytårsaften, så har man tørremand, og så der er lige gået lidt tid, ikke også? Men vi er stærkt tilbage, og vi har store planer for dagens afsnit. I sidste episode, der tæmmede vi vores caustic Griffin, Rip Diego. Alle sammen lige hold et minuts tavshed for Diego, der er desværre døde. Vi holder ikke et minuts tavshed. Det er alt for lang tid. Og så alle de måger, der er også døde. Men vi fik vores caustic Griffin, vores første elemental. Det er en pige. Den laver ikke æg, så vidt jeg er orienteret, så laver den ikke æg. Jeg ved det faktisk ikke. Laver Griffins æg? Jeg har ikke set den lave æg på noget tidspunkt. Men lige nu der er det min main flyer, så vi kommer ikke til, altså jeg kunne godt putte den ind i vores soul terminal, hvor vi har alle de andre dinoer og æg galore. Hvis jeg skal indtil på brunch nu, så er der altså ikke noget problem, for vi kommer til at få masser af æg, og så kan vi toppe dem op med en masse lort også. Vi skal have en bille, vi lægger herind. Hvis jeg lægger biller herind, laver den det så ikke automatisk til fertilizer? Det mener jeg, fordi der er jo options, automation. Der er noget med Beatles Convert Poop. Så hvis vi finder nogle Beatles, og jeg snakker ikke om bandet, så kan vi lægge den ind, og så får vi automatisk fertilizer. Og det er meget smart. Men vi har en stor ting foran os, ikke også? Vi har boet her længe nok nu. Okay, det er du ligeglad med. Du kan godt lige have så fint bumle. Vi har boet her længe nok nu. Vi har boet her rigtig længe. Og det er tid til, at vi finder et nyt sted at bo. Jeg har snakket om, at jeg godt kunne tænke mig at bo op i vinterpaladset, men jeg synes, vi er nødt til ligesom at tjekke mappet ud en lille smule, inden vi beslutter os for noget som helst. Så derfor så har jeg levelet vores caustic griffin, så den er rimelig hurtig. Og så tænker jeg, vi skal fable triceratops. Vi ser mig flækken. Fable triceratops. Død. Død. I dead. You dead. Lam. Vi skal bruge lidt stuff. Thank you. Så vi kan faktisk flækken. Den laver 350.000 damage eller sådan noget. Så det begynder at lide noget, vi har mågen med, fordi vi vil rigtig gerne tæmme noget, så vi kan få vi mangler elementals æg. Vi skal bruge elemental æg helt vildt. Og jeg ved ikke lige nu, hvad der er bedst at tæmme med, men mågen er nok det bedste bud, vi har lige nu. Så det, jeg tænker, vi skal udforske mappet en lille smule, og finde et godt sted, hvor der er flere, der har skrevet, at i midten af mappet er der sådan et stort slot, som vi er nødt til at tjekke ud. Men der er jo andre på serveren. Jeg ved, Svika herinde, jeg ved også, Liv spiller herinde. Så det kan jo være, at nogle af de der steder er taget. Men jeg har det sådan lidt. Vi har snakket om, at vi bor ved vinterpladser. Der starter vi lige med at flyve op. Men jeg ved ikke rigtigt, om vi vil bo et sted, der hele tiden lyder af vinter. Altså jeg mener, den her lyd. Den her sådan vind susen konstant. Vil vi det? Det kan jeg ikke helt beslutte mig for. Øjeblik, jeg har lige et eller andet. Sådan, der var den. Det ved jeg simpelthen ikke, om vi vil. Altså, jeg kan godt se, at det her kunne blive et fedt område. Og vi kunne lave sådan noget, hvor vi sådan lod som om, eller vi prøvede sådan at reparere de her steder, så vi bygger på basen en lille smule. Det kan godt være, vi skal teste inden, fordi det kan være, der er alt muligt med collisions og sådan noget, som gør, at det her bare er verdens dårligste idé. Vi kunne godt... Okay, der er også ulvehop et eller andet sted. Vi kan godt lige teste en lille smule. Vi skal jo bare lige bygge et eller andet. Giv mig det der. Giv mig det der. Kan vi lave noget... Foundation der. Der skal vi også bruge noget fiberinos. Kan vi få fiber her? Yeah! I got all the fibers. All the fibers. Okay. Jeg har allerede lavet lort i min egen base, eller? Drop by caustic griffin. Det er dig, der har lavet noget, Caustic Griffin. Vi finder på et fedt navn til den senere. Jeg er sikker på, at I er kommet med alle mulige fede forslag. Men senere, ikke også? Først skal vi lige ind og sige foundation. For jeg tror, vi er nødt til at have noget foundations, uanset hvad. Så lad os lige lave en af dem. Og så walls. Kan vi ikke lave det? Hvad mangler vi her? Vi mangler wood. We mangler wood. Vi kan få en masse wood nemt. Like this. I got the words, man. Der, wow. Lave dem der. Okay, så hvis vi nu lød som om, vi vil reparere sådan det her over, så er vi nødt til at få en foundation. Hvad er det her? Det er bare rubble, det her, eller?
Så vi er nødt til at lave... Øjeblik. Nu prøver vi lige. Nu prøver vi lige for sjov. Ja, ja. Ja, jeg hører dig. Jeg hører dig. Du er lige så begejstret, som jeg er. Fordi det her er allerede bedre, end jeg har turhurt på. Sådan. Så vi vil lave... Okay, okay. Så hvis vi så i stedet for... så stiger den der. Så stiger den der. Okay. Okay, så fordi det vil vi gerne... Det bliver besværligt der. Men kan I se, hvis jeg nu kunne... Okay, men noget kan i hvert fald godt lade sig gøre. Vi kan godt bygge hernede. Vi skal bare finde ud af at få det til at snap her jo. Det er ikke helt lige det der. Det skal være meget mere lige. Meget mere lige. Meget mere lige. Meget mere lige. Det der, det er lige. Det der, det er holy smokes lige. Okay. Okay, så den vil være... Det er... Det er en start, ikke også? Det er en start. Fordi så skal vi skal bare finde en måde at få det til at matche op der, og så bygge walls op. Okay, okay, giv mig lige 2 sekunder. Okay, okay, okay. Det kan umiddelbart rigtig fint sagtens lade sig gøre. I hvert fald med den her lille tester, vi har lavet her. Det skal selvfølgelig ikke være wood, hvis vi reparerer det. Men prøv at se det her. Det her, det er repareret. Ikke også? Det matcher ikke helt. Højden passer ikke helt og sådan noget. Men det tænker jeg, det kan vi sikkert løse på eller noget. Det kan også være, at det ikke er walls, vi skal bygge op, men foundations, vi skal bygge op. På en eller anden måde skal vi nok få det her til at fungere. Så hvis vi vælger at bo her, så kunne man godt reparere det her slot. Kunne det ikke i sig selv være lidt sjovt? Sådan, det kan jeg godt se for mig. Det eneste problem, jeg sådan lige ser umiddelbart, er, at der kommer stadig til at være mega rodet. Vi kommer til at have alle mulige stenbunker rundt omkring. Vi får ikke ryddet der. Vi får ikke ryddet sneen. Vi får ikke ryddet stenene. Vel? Okay, sagde han og ryddet stenene, eller? Ah, okay, det gjorde han ikke. Kan vi fjerne? Jeg tager i mig igen! Måske kan vi godt fjerne... Måske kan vi godt fjerne alt det her. Det kan være, vi kan rydde det op. Okay. Måske. Det var okay, det var ikke klar over. Okay, men det bliver stadigvæk sådan lidt. Der kommer stadigvæk til at være sne over det hele. Og indenfor er der stadig sne og sådan noget. Så, men altså, det er bedre end jeg lige havde håbet på. Meget bedre end jeg lige havde håbet på. Alright. Der var et eller andet bæst her, jeg tænkte. Hvad er det der? Alpha T-Rex, you going downtown, man. Not tameable, but it is a killable. Flew. Jeg ved ikke, hvor meget den bider, men... Skal ikke nyde noget, vel? Skal ikke nyde noget. Nam, nam, nam. Nam, nam, nam. I øvrigt, det der Godliath-stof, den taber, det er ret godt. I hvert fald noget af det. Jeg har lige nu Godliath-armor på. Det her Alpha-gold her, det hedder 200 i armor. Den her Godliath har næsten 700. Nu har vi godt nok lige fået nogle sko, som ikke er lige så gode som dem der. Okay, men... Og den der, den er ikke lige så god, som jeg har. Men dem kan vi grind op og lave så alt muligt fedt. Og vi har fået en Godliath pickaxe, som er meget bedre end den, jeg har. Er den ikke? Den er sygt meget bedre end den, jeg har. Wow. Så er vi ligesom i gang, hva'? Så er vi ligesom i gang. Holy moly, mans. Okay. Okay. Jeg er pænt tilfreds. Så lige nu sætter vi kursen mod midten af mappet. Og så ser vi, hvad vi finder derinde. Jeg kunne godt lige tænke mig at stjæle jeres stemning. Hvad er du for en? Fable Cast Words. Det er dig, vi nok lide til at gøre det af, men dig, vi nok... Jeg er ked af at sige det. Kan vi ikke lige... Drop the bombs! Drop the bombs, man! You missed the bombs. Okay, dø den der. Yeah! 250 damage! Så er vi i gang! Wow! Okay, er du sur nu? I'm gonna murder you, man. Sådan. Very nice. Jeg er også nødt til lige at fjerne dig. Jeg vil rigtig gerne lige flække de her dæmninger, nemlig. Fordi dæmningerne giver alt det, vi ikke lige laver lige nu. Cementing paste ad libitum. Så vil jeg lade parkere dig der. Du bliver der. Ingen dum bæver til at ødelægge det for os. Thank you, mans. Sådan der. Husk altid at fjerne din bæverdæmning igen. Så hvis du ikke tager det hele, så bare lige smid det hele. Fordi ellers så despawner den ikke. Og hvis den ikke despawner, så kan der ikke spawne en ny. Så du vil rigtig gerne af med den. Okay. Alright, we good. We good, mans. Okay, fik vi noget fedt der fra den der fable? Vi fik en Godliath Assault Rifle. Den har godt nok weapon damage ret lavt, men... Mega cool alligevel. Vi har fået en Godliath Longneck Rifle Blueprint.
Hvis vi laver denne her, holy, så får vi en mega fed. Den kræver 6.000 metal. Jesus Christ, man. Jesus Christ. Okay, hvad? Alpha Bronto, hvad er der med? Tech Stego. Okay, vi skal have noget mere af det her Stego. Men det tænker jeg bliver, når vi lige finder ud af, hvor vi skal have vores nye base. For lige nu, vi har ærligt talt ikke plads til flere dyr. Vi har helt ærligt ikke plads til flere dyr. Vi skal have noget mere plads. Vi skal have noget mere plads. Hvad er du for en? Fable og Genservice. Nej, vi lader lige dig være. Det er ikke så meget det handler om lige nu. Vi skal ud og finde slottet i midten. Okay, der er noget hernede. Det ser umiddelbart ud til at være væsentligt bedre stand end oppe i Vinterslottet. Det her har potentiale, dudes. Det her har potentiale. Der er en lang bro der. Der er en Rudolf dernede. Hvad er det der? Der er en Primal Spinal. Den er nok et problem. Der er nogle bygninger og sådan noget. Jeg vil gerne ned og tjekke ud, men jeg har ikke lyst til dem. Der er en Primal Spinal. Hvad er du for en? Den er diplo. Okay. Der er en vindebro og alt muligt cool. Altså, det største problem her umiddelbart er, at der spawner ting her. Den der Primal Spino, ikke også? Den kunne eddermame godt ødelægge det for Comkeen Gaming i dag. Den er 70 millioner liv. Den kan vi ikke dræbe. Lad os bare lige være Primal Spino. Den kan vi ikke dræbe. Lad os bare lige være ærlig og sige, den kommer vi ikke til at kunne dræbe. Så, men det her sted er meget cool, er det ikke? Sådan Redwood, altså det er ikke lige så beskyttet. Det kan godt være, at det er beskyttet nok med det smure og sådan noget, men det andet ligger højt. Der kommer ikke noget derop, så der er ikke noget, der kan angribe murene. Sådan lige umiddelbart i hvert fald, hvor det her, det vil være lidt større arbejde at beskytte. Lad os tjekke ud sammen i fællesskab sammen, mand. Hvorfor er på nemt sådan, jeg bare går ned i... Hvorfor er der så mørkt her? Ja, det er fint. Du gør... Do your thing. Okay, så der er jo bare ikke noget indenfor. Er der et hul der? Skal i hvert fald have sat noget lys op her, hvis vi skal bo her, hva'? Okay. Det er meget cool. Jeg ved ikke, om Redwood Forest er for... sådan dunkelt et sted, om det er for farligt der. Altså, kan vi fjerne de her træer, for eksempel? Hvis vi skal være her, så er vi nødt til at fjerne de her træer. Så kan vi fjerne de her Redwood? Det kan vi sagtens. Vi kunne godt fjerne alt det her. Så kunne man lægge sådan et sten foundation. Gøjl. Det har potentiale, det her. Det har mega potentiale, det her. Jeg tror, jeg vil lade det være op til jer at bestemme, hvor vi ender med at skulle være henne. Alpha Terrorbird, you're going down, man. You're going totally down. Hvad er du for en? Alpha Dodigorous, godt nok kun level 100. Alpha Terrorbird, der bare sidder derinde og kigger. Du dør nu. Du dør nu. Okay, men vi kan godt fjerne alt det her. Den er jo lidt ødelagt. Alpha Trudon. Den er lidt ødelagt. Meget af det her vil stoppe med at spawn, lige så snart vi begynder at bygge hende. Så stopper tingene med at spawn. Den der er herude, den er problemet. Vi skal have repareret alt det her jo. Hvis vi er her, så skal vi have repareret alt det og bygge muren her op igen. Det der sted over er også meget cool. Vi skal på en eller anden måde have gjort sådan, så alt det her ikke er der. Alpha Karkin også. Der vil vi rigtig gerne flække. Er der noget efter mig? Stop. Nej! Kom her. Okay. Vi skal farme den her nemlig. Den giver chitin organic polymer. Okay, så det er lidt farligt sted at begynde at bygge base det her. Vi skal nok fikse det. Altså, jeg skal nok få den der primal væk, så vi kan bygge op. Og nu er den selvfølgelig inde i basen, det er klart. Men så hvis vi gerne vil bygge base, så kommer det godt til at kunne lade sig gøre. Vi skal bare have lukket muren der. Og så skal vi... Hvor kan der komme dinoer ind henne? Der er et par indgange. Der er en indgang dernede. Og der er nogle bygninger her, som vi nok vil skulle fikse på en eller anden måde. Og det ved jeg ikke, om vi kan. Det kan godt være, at det bare bliver ruiner. Men det kunne godt blive et sted, det her. Det kunne snildt godt blive et sted. Okay, så lige nu har vi to steder, vi overvejer at bygge. Der er vinterområdet, og så er der Redwood? Redwood, og hvad sker der hernede?
Red. Det her kommer til at få serveren til at lag. Der har spawnet en milliard af de nye dinoer hernede. Vi kan tæmpe dem med kaiten, men... Åh, der har spawnet en milliard af dem jo, mand. Øjeblik, giv mig lige noget kaiten. Vi har masser af kaiten, har vi ikke? Har vi ikke lige fået en masse kaiten? Vi har lige fået en hulens masse kaiten. Giv mig lige lidt kaiten. Det kan da godt være, vi skal tæmpe sådan en af. Det er ikke meningen, der skal spawne så mange af dem. Jesus Christ, mand. Det hedder man ikke meningen. Det hele lagger lige nu. Det der, det får serveren til at lagge. Hvis jeg, og jeg er nødt til at flyve væk herfra, ellers så crasher jeg helt gøjlet lige om lidt. Væk. Jeg så tror, at hele serveren crasher. Okay. Okay, der er vi nok nødt til lige at lave en destroy all wild dinos, destroy wild dinos command, og så håbe på, at de fikser det i en mod update, fordi det der, det er jo den nye dino, der spawner, og det er modet, der gør, at der går et eller andet galt. Okay, men ja, så er vi ligesom i gang, ikke? Så er vi ligesom i gang. Så det her sted er også interessant, primært fordi det er et meget pænt sted, det ser sådan rimelig fredeligt ud. Der er store, flade områder at bygge på. Okay, flade er måske ikke så meget sagt, men det er områder, vi godt kunne bygge på i hvert fald. Og jeg kommer til at tage alt det metal med hjem. I want all the metals, man. I want all the metals. Jeg skal bruge alt det metal. Okay, der er ikke bare noget, jeg er bange for her i nærheden. Men det er sådan lidt atypisk. Jeg plejer at være alt muligt, jeg er bange for konstant jo. Og så er vi bare nået til et punkt nu, hvor nu er vi ikke lige så bange, som vi har været hele tiden. Ja, det kan jo være, det der sker. Det kan være, det der sker lige nu. Okay, så der er i hvert fald masser af metals lige nu. Var det det? Jeg tror, det var det. Jeg tror, det var det på metalfronten her, var det ikke? Hvor meget metal fik vi? Vi har nogle metals. Hvor? Der. Okay, 1000 metal. Men det er ikke så meget. Vi skal bruge meget mere. Og der er meget mere. Very nice. Er du sød lige at lande, når jeg siger land? Thank you. Må jeg komme fri, eller hvad sker der? Okay, kan du ikke holde noget om det tal her, fordi jeg kan næsten ikke bære mere. For det der. Tritebone helmet skin thing. I ved, hvad det kommer til at betyde. Den skal vi have. Den skal vi bruge. Vi kan også sætte den på allerede nu. Mand. Okay, sådan er den der. Skal vi bare lige play emote. Show hat. Okay, skal vi lige ud et sted, hvor man kan se mig? Der begynder jeg lige noget, var. Sæson 2 vibes. Ikke rigtigt, fordi det er fuldstændig moddet det her, men sæson 2 vibes, var. Okay. Lad os lige fikse det metal her, og så lede videre nu. Jeg kunne ikke rigtig finde et godt sted før, fordi vejret var så dårligt. Jeg kunne ikke se en hånd for mig, men nu er vejret blevet bedre igen. Jeg vil også gerne tæmme noget i det her afsnit. Jeg vil gerne tæmme noget, så vi allerede nu kan begynde at bevæge os videre mod sådan noget som Apex og sådan noget. Så lad os lige se, hvad vi kan finde. Okay, hvor meget metal har vi nu? 2000? 2000, very nice. Very nice. Plus, vi kan grind alt det her gøjl op, hvis vi finder her. Very, very nice. Giv mig lige det der. Thank you. Apex Raps are going down. Downtown, very nice. Der er altså også et eller andet site ved sådan et sted som det her. Sådan en, okay, har vi combat music? Er der noget efter mig, eller? Det er sådan en kløft med sådan en stor vulkan i baggrunden. Det kan altså også et eller andet. Jeg ved ikke, om det er et egnet bagsted. Jeg vil bare lige vise jer det, fordi jeg flår rundt herovre noget tid. For at se, om jeg kunne finde et eller andet cool sted sådan herovre. Der er mange flade steder. Metals. I'm gonna take all the metals. Det er bare sådan et metalafsnit der. Der er også en lille smule obsidian. Very nice. Okay, give me all the stuff, man. I'm gonna take all the stuff. Og nej, vi kommer til at skulle bruge alt det metal, nemlig. Vi kommer til at skulle bruge alt det her metal. Og obsidian, det føler jeg heller ikke, vi kan få nok af lige nu. Okay, jeg har farmet en del. Lige nu har jeg... Øjeblik. 90 levels at bruge på det. Jeg ved ikke, hvad vi skal bruge dem på endnu. Det er simpelthen så mange levels, jeg ikke ved, hvad vi skal bruge dem på. Der var en Apex, den der... Den er næsten max level. Det er sådan en, man burde tæmme. Men vi kan ikke tæmme Apex nu. Det eneste, vi kan gøre med Apex, er at dræbe dem. Vi kan dræbe dem og tage deres stof. Fordi de taber alt muligt fedt stof. Udover. De taber alt muligt fedt stof. Prøv at se alle det cool stof, vi har fået. Vi har fået... Okay, handsken stinker. Skoene stinker.
Okay, men det kan være, at vi har fået noget cool stuff, når vi lige går det igennem, når vi kommer hjem. Nu flyver vi lige herover. Okay, det kan godt være, at vi ikke lige flyver. Alpha Magmasaur. Den er altså ret cool, den der Alpha Magmasaur. Jeg ved ikke, om de er native til mappet. Eller... Magmasaur. Har vi haft nogen før? Det her sted er ret cool. Så i sidst vi var her, der var min fugl død. Og jeg løb rundt. Det var ikke lige her, men det var sådan et område her. Det var ikke så sjovt. Det her, det er meget sjovere. Nu føler jeg mig sådan lidt uovervindelig. Også fra, at jeg dør af hedeslag. Seriously? Hedeslag? You kidding me? Mister vi liv af det? Vi mister liv af det. Okay. Så kan vi lige teste, hvor meget fortitude skal der til, for vi ikke mister liv her. Okay, vi var der faktisk. Very nice. Fable Magmasaur. Vi holder os lige på afstand af dem. Og så stor den er også. Den er mega fed. Vi kommer til at skulle have sådan en eller andet tidspunkt. Er de også sådan lava-agtige? Ej, jeg tror bare, den er rød. Okay. En lille afsides ø. Vi mangler også stadig at tjekke den ø, der ligger ud. Den, der ligger lige ved vores... Der, hvor vi har bygget base. Ej, nu tjekker vi lige det her sted ud. Det ligner sådan Maldiverne eller sådan noget. Der kunne man også lave noget sjovt. Der kunne man lave sådan en ferieparadis ude i vandet på søjler, ikke også? Det kunne da være meget sjovt. Lad os lige tjekke det ud i hvert fald. Det er umiddelbart meget fredeligt herovre. Der er ikke nogen ting. Altså, jeg kan godt lide tanken om, at vi bygger et sted, hvor der er nogle bygninger eller sådan noget. Giv mig lige stop. Thank you. Jeg kan meget godt lide tanken om det i hvert fald. Så tænker jeg ikke, men... Det her, altså prøv at forstå, man kunne lave sådan noget cool, hvor man byggede sådan mellem øerne med små broer og sådan noget. Ah, der er mange muligheder på det her map. Det er et rigtig flot map. Lad os bare sige sådan. Hvad sker der derovre? Hvad? Der skal vi lige over. Okay, når jeg ser sådan en kløft her, så tænker jeg med det samme wyverns. Så der kunne godt være wyverns her rundt omkring. Første gang vi ser en giganto. En giganoto? Okay. Så det her, det er sådan en grotte. Hvad er det herinde? Tarantulas. Kan vi flyve hen? Lige se, vi kan flyve hen. Kun en måde at finde ud af det på. Okay, det går fint. Fordi man kunne også bygge base ind i sådan en hule her. Altså, du er sådan lidt på spanden, der kan komme alt muligt ned til dig, ikke? Og der er alt muligt farligt herinde. Toxic tarantula. Altså, farligt er det heller ikke. Det her sted er meget cool. Jeg ved ikke, om lavaen gør naller. Det kunne den godt gøre, ikke også? Se, nu kommer... Er der Wyvern så sådan noget her? Poison Wyvern, Chaos Wyvern. Op. Det kan jeg slet ikke være med på, det der. Der er vi slet ikke nu. Se, Chaos Wyvern, 6,2 millioner liv. Øj. Lightning Wyvern. Poison Wyvern. Hvad? Poison... Det er ikke... Vi er enige om, det ikke er elementals, ikke også? Det er bare helt almindelige wyverns, bortset fra den der chaos wyvern, den skal vi lige væk fra. Altså, hvis den skal ikke efter os jo. Altså, den skal jo ikke efter os, vel? Hvad er du for en? Apex poison wyvern, se, nu sker der noget. There we go. Lightning wyvern. Nej, vi skal have noget, vi er nødt til at komme hjem med noget elemental, men vi har i hvert fald fundet et sted nu, hvor der spawner wyverns. Oi, okay. Jeg kiggede bare. Der er en drage derovre. Jeg overvejede sådan lige, for den er under en million liv. Så, men det er en drage. Og jeg ved ikke, hvad den gør. Jeg vil helst ikke miste alt mit stof. Så vi lader den være. Her, der er sådan nogle varme kilder. Hvad er det der? Apex Rex. I'm gonna murder you, man. I'm gonna murder you big time. Give me all your stuff. Thank you. Okay, men her der er sådan nogle varme kilder. Det er også meget sjovt. Jeg ved ikke, om det er et egnet sted at bygge base. Jeg tror, der er sådan rimelig farligt her. Og der kan komme mange ting ned sådan. Men jeg kan meget godt lide de varme kilder her. Jeg ved ikke, om man kan bruge dem til et eller andet. Thank you. Oj, okay, det kan man godt. Okay, så hvis man flyver igennem den, ryger man så. Ja. Okay. Very nice. Det ved jeg ikke lige, hvad man skal bruge til, medmindre der er et eller andet luftbase op. Det var der ikke. Det er meget cool. Okay. Mine damer her. Sjældent set. Har jeg en måge stående der? Hvor kom du fra? Hvorfor har jeg en måge stående her? Hvor kom du fra?
Vandt du kampen mod Ice Griffin? Hvad er det? Convert. Det er. Hvad? Hvad for noget? Og det er bare en... Okay, det er... Chill, bros. Chill. Så den Ice Griffin, der flækkede mig, den vandt du over? Vi har fået vores oprindelige måde tilbage. What the... Godt være, vi mister Diego. Men vi har fået vores oprindelige måde tilbage. What the crap? What? Okay. Her, ja, der kan man bare se. Jeg er meget det er pænt meget tilfreds med. Hvad er du for en? Take Akatina. Nej. Okay, det er jeg super tilfreds med. Very, very nice. Men jeg leder efter et eller andet form for elemental, vi kan tage med hjem. Hvad er du for en? Take Diplo. Der lader vi lige være. Vi vil gerne have et eller andet, vi kan tage med hjem, så vi kan begynde at få nogle elemental æg. Det er ikke fordi, vi skal gå så meget op i elementals. Vi skal bare lige have et eller andet, så vi kan få elemental æg. Så det tænker jeg, vi kan finde herop. Men jeg kiggede, der spawner virkelig ikke særlig meget elemental. Der jeg tror, der er et eller andet galt med spawnraten. Men vi ser lige, hvad vi kan finde. Alright, vi er tilbage igen i basen. Jeg har nemlig en idé, vi kunne prøve at teste ud. Først og fremmest, så har vi lige den dagens høst. Jeg kan godt lige ved salvage item. Se, hvad vi får. Alt muligt stuff. Very nice. Vi har fået polymer en masse nu. Sådan. Det her, det var det, der skulle til. Nu har vi masser af stuff. Very nice. Okay. Så fjerner vi de ting, vi ikke skal bruge. Sådan der. Okay. Så vi har fundet en god måde at få ressourcer på lige nu. Skulle jeg lige hilse og sige. Vi har en masse hide. Eller vi har noget hide i hvert fald. Den her kommer vi heller aldrig nogensinde til at skulle bruge igen, hva'? Salvage items. I don't think so, mate. Okay. Vi er good her på det front her. Vi har en del blod også. Ikke sådan meget, men vi har noget blod i hvert fald. Er det alfa? Mere alfa. Vi har lidt apex blod. Vi har lidt stuff. Okay, så jeg har taget vores caustic griffin. Så har du lagt et alfa æg? Det har vi ikke brug for. Prøv at se herovre nu. Vi har masser af alfa æg. Okay, så jeg har taget vores caustic griffin og smidt den ind her. Fordi jeg ved ikke, om griffins lægger æg. Så det kunne være, at hvis nu vi lagde den ind her, så fik vi elemental æg. Så den ligger et eller andet sted her. Den er her et eller andet sted. Promise. Den er... Caustic Griffin. Den er female, ikke også? Kan jeg se det her? Den er female. Den kunne godt lægge æg. Jeg ved det ikke. Nu lægger vi lige den. Fordi jeg kan ikke finde en eneste... elemental dino på serveren. Der er zero. Jeg har ikke givet op endnu. Fordi der var en på et tidspunkt, men da jeg nåede hen til den, så var den væk. Så jeg går ud fra, at den blev spist af et eller andet i mellemtiden. Så der er det problem. Og vi vil rigtig gerne have elementer. Nu prøver vi lige det her. Og så lad os lige prøve at kigge på. Hvis jeg skriver det er jo Apex Kibble, vi skal op og have. For at lave Apex Kibble, der skal vi bruge elemental egg, og vi skal bruge long grass. Så vi kunne godt nu gå i gang med at gøre klar til long grass. Så det betyder, at vi skal have en medium crop plot. Der. Let's build it, and they will come. Vi bygger lige her til at starte med, fordi vi skal flytte det helt op på der, hvor vi nu vælger, at nye base skal ligge henne. Men den tiden så. Nu vil vi gerne lige, jeg vil bare gerne lige være klar til tem et eller andet apex. Den er irrigated. Very nice. Jeg kommer til at tjekke hele tiden, om der er kommet et æg. Det kan også være, at det ikke fungerer der. Jeg håber mega meget, at det fungerer. Okay. Men vi har jo vores måge, som vi godt kunne flyve ud og finde et eller andet på. Vi skal bruge noget long grass. Har du noget long grass? Du har masser af seeds, men ikke noget long grass seeds. Alright. Hvad er det for en? Det er fint. Okay, det kan vi fikse. Vi skal bruge noget long grass. Første forsøg! Hvor er du sindssyg. Det er eddermame heldigt. Det er eddermame lotto. Værsgo, mand. Okay, du står i vejen, Mo. Sådan der. Alright. Så giv mig lidt long grass seed.
Longgrass? Longgrass seed, very nice. Så smider vi det på her. Jeg mener, så smider vi det på her. Så har vi en masse fertilizers. Ready to rock steady. Der. Okay, så nu går den i hvert fald i gang. Næste skridt er, mangler vi mere? Ikke også? Bor du her, eller hvad? Det tror jeg ikke, du gør. Nej. Godt så. Apex Kibbles. Der er Apex Boss Kibbles. Oh my god. Jesus. Okay, så skal vi bruge det der. Vi skal også bruge cooked meat jerky. Og cooked meat jerky, det laver vi i en, jeg kan ikke huske, hvad den hedder. Den hedder noget bin. Preserving bin. Yes, sir. Så vi skal have en preserving bin. Det er preserving bin. Gimme, gimme, gimme. Very nice. Den kommer nok til at være udenfor et eller andet sted. Vi har ikke mere plads her. Vi har ikke mere plads. Du kommer til at være herover. Vi skal bruge noget spark powder reno. Vi skal ind i den her. Thank you. Spark powder reno. Kan vi bare lige 100? Bare lige 100. Kan vi få 100? Den laver 100 nu. Den laver 100 nu. Okay, og så skal vi bruge noget cooked meat. Like this. Og så mener også, er det olie, vi skal bruge os? Vi har noget olie. Vi har en lille smule olie. Det er meget, meget lidt olie, vi har. Og så skal vi bruge... like this. Giv mig den der. Thank you. Okay, fordi så kan vi om ikke andet komme i gang med det. Den der. Giv mig lige den der. Thank you. Okay, så er den i hvert fald i gang. Hvad kræver det? Det kræver en olie per styk. 3 spark powder. Alright. Alright. Det er fint, så vi kan fjerne... sådan der, og så skal vi bare have noget mere spark powder i. Okay, okay. Mere spark powder. Har vi fået elemental egg endnu? Tag som et nej, mand. Eller... damn it! Jeg vil rigtig gerne have et elemental egg. Jeg vil bare gerne have noget elemental. What the crap, man. Okay, yep. Hvis ikke det lykkes, så er vi simpelthen nødt til at finde os et eller andet elemental til mig. Det er også fint nok. Det er ikke fordi, vi ikke vil tæmme noget elemental. Det er bare... jeg kan ikke finde noget. Det havde været meget nemmere, hvis der var noget at tæmme. Dammit, mand. Alright, det der nede. Det er level 380 Electric Featherlight. Jeg har ingen idé om, det kommer til at gå godt, det her. Også fordi vi prøver. Hvad er det værste, der kan ske? Hvad er det værste, der kan ske? Vi gav lige 30.000 torber der på den. Nu er den sur. Nu er den angry. Det er en angry bird. Jeg ved ikke, om den kan få mig til at hoppe af min fugl her. Det er jeg lidt bekymret for. Okay, men den er i hvert fald meget efter os nu, så vi kan være, at vi kan lukke den. Ned på stranden vil ikke være noget dårligt sted, hva'? Skal du lige have en tur mere? Værsgo. Okay, vi har gjort 60.000 torber på den nu. Min fugl har brækket benet. Jeg har ikke uendelig med stamina, kan jeg se. Men lad os lige lande for stamina. Hvor blev den af? Nå der. Okay. We got this. Vi kunne også lige teste, hvor meget den her gør. Hvad? Jeg føler, at den ramte den der. Jeg vil bare sige. Okay, så meget torber gør den i vel ikke. Okay. Den er sur nu. Det er en mad bird. Hvor meget torber? Okay, det gav alligevel sådan 15.000 torber, sådan gør det ikke? Ej, 5.000 torber. Okay, så månen er stadigvæk crazy god i forhold til, hvad vi selv kan gøre indtil videre. Indtil videre, ikke også? Det her er en start. Oj, den gør ret meget skade, når den lige... okay, vi kommer til at få den. Jeg ved ikke, om den... okay, det er en pige. Skulle lige sige. Jeg har ikke engang haft tid til at se, om den dreng er en pige. Det er lige meget. Det er også lige meget, for hvis det er en dreng, så kan vi gøre den til en pige med en potion. Ain't no problem. Okay, vi begynder at løbe tør for stamina. Vi begynder at være der, hvor jeg tænker, it's a problem, man. Så vi skal lige væk fra den nu. Vi skal lige have noget mere stamina. Hvis du lige lader mig være, 2 sekunder kunne være fedt. Jeg har snart ikke mere stamina tilbage. Helt seriøst. Sådan. Land. Det er ikke optimal, månen, vel? Den er ikke optimal. Vi vil gerne have et bedre noxious dyr til det her. Du er ikke optimal, måne, vel? Nej.
skid også lige af skræk der. Åh, dobbeltlort. Trippelort. Fjerde. Den er mega bange. Ja, det kan godt forstå. Nu gør vi det. Nu gør vi det. Slap af, Mo. Den her gang. Nu gør vi det. Er du klar? Er du klar? Sådan, den er et slag til, så er den nede. Kom her. Hvor skal du hen? Hvor skal du hen? Where you going, boy? Kom nu. Hvor er jeg ramt den? Jeg ved, jeg rammer den. Okay. Jeg har 100 p på, jeg rammer den. Hvorfor rammer den ikke? Hold nu dig! Okay, sådan nu, sådan nu, sådan nu. Åbenbart ikke. Åbenbart ikke nu. Der var den! Put food in inventory to tame. I'm gonna put food in inventory to tame. Ah, prøv at se, den er helt elektrisk. Genlader lige den her. Ved aldrig, hvad der kommer løbende her, som lige skal ned. Ja, du behøver ikke være så bange nu. Vi tæmmer den nu. Slap af. Vi tæmmer den nu. Tame. Jeg vil ikke... Høj! Han har gjort det! Han har gjort det! Okay, kom lige herover. Vi skal ned på stranden, ned på stranden, ned på stranden, ned på stranden. Jeg ved ikke, hvad der er her, vel? Ned på stranden. Kom her. Kan du lande? Land. Land, bad boy! Hvis jeg ville have dig til at flyve cirkler, så havde jeg sagt flyve cirkler. Okay, sådan. Okay, fordi så kan vi nemlig give den de her to. Og se, så blev vejret også godt. Så kan vi lige tage dig på. Vi har gjort det nu i hvert fald. Okay, så det spændende er nu, om vi kommer hjem, og så er vores Caustic Griffin bare lagt 10 æg, og så har hele det her været totalt useless. Men om ikke andet, så den her kommer til at lægge æg. Så uanset hvad, så kommer vi til at have elemental æg nu. Vi ses hen ved basen. Okay, ved du hvad? Skede du lige et elemental æg ud, mens vi var på vej hjem? Altså, jo, tak som byder. Tak, så hvis man er i tvivl om, hvorvidt vi kommer til at få elemental æg nu, så tror jeg godt, vi kan se, det kommer vi nok til. Vi har allerede fået os. Vi har allerede fået os første. What is you? What is you, Alpha Raptor? We don't need that. Det skal vi ikke bruge. Okay, det skal vi ikke bruge. Okay. Vi er hjemme ved basen lige straks. Det spændende bliver nu, om vores Caustic Griffin har lagt nogle æg. Fordi hvis vi har det, så kommer vi til at skulle bruge flere elementer. Det kan også sagtens være, at vi kan nøjes med den her ene. Det tror jeg næsten. Fordi altså, vi har to alfa dodos eller sådan noget, og vi har allerede næsten 100 æg. Og det er bare lige et par timer, vi har været i gang her. Så umiddelbart er det ikke noget problem at få æg. Du behøver ikke mange, du skal bare en soul turmoil. Så er der edderfløjt med æg. Det er 150, mand. Okay, har vi fået noget? Vi har ikke fået noget. Okay, der er ikke nogen elemental æg, vel? Lægger den her hen. No. Vores første eneste elemental æg er denne her. Så vi kan tage og lave en... Hvorfor har jeg glemt, hvad de hedder? Dem der. En af dem. Give me one of these. Sådan den der. Så kan vi lave en convert thing. Det er. Og dig. Ja, slap af. Slap af. Hvor er du flot egentlig? Den er lidt flot. Kan vi ride på den, ikke? Vi kan ride på den. Ja. Det kommer ikke til at være noget main flyer eller noget som helst. Det er en ren æglægningsmaskine, det her. Det skal ikke sige til den. Den tror, den kommer til at være meget vigtig i sæsonen. Det gør den ikke. Det er en ren æglægningsmaskine. Det opdager den lige nu. For sent! Sådan. Så smider vi den herind i. Den der. Og forhåbentlig om 5 minutter eller sådan noget, så har vi 1 million elemental eggs. Og hvad ser det ud herinde? Er den her i gang? Vi har allerede fået vores første long grass. Very nice. Okay, og vi er i gang der med noget meat. Vi har fået vores første... Det har vi ikke. Okay, så vi kan ikke lave vores første apex kæbel endnu. Men jeg synes faktisk lidt, vi har gjort det. Har vi ikke? Vi har fundet nogle gode basesteder. Jeg tænker lidt, at vi gør det sådan, at vi bygger et vinterområde. Skal vi ikke gøre det? Jeg tror, det andet område bliver for omstændigt. Jeg tror, det bliver for svært at holde sikkert, hvor vinterområdet, det er sikkert på, bliver sikkert. Og vi har ikke bygget en base i et vinterområde før sådan for alvor. Vi havde en sæson, en modded sæson for lang tid tilbage, hvor vi gik i gang med det. Og så sluttede sæsonen, fordi jeg kan ikke huske, jeg tror, serveren blev wiped eller et eller andet. Så vi har ikke rigtig haft en base i et vinterområde. Og hvis vi kan reparere slottet, så tror jeg altså, det kan blive ret fedt. Så skal vi ikke gøre det? Men nu,
skal vi navngive nogle dinoer. Alright, vi har nemlig hele 3 dinoer, vi skal navngive i dag. Og navnene finder vi ud fra alle de kommentarer, som I har skrevet til den forrige video lige nedenunder. Tusind tak for det, der er kommet mega mange, og der har taget mig lang tid at gå dem igennem. Men vi har fundet 3 navne til vores dinoer. Først og fremmest, så synes Jeremy, at vores gås, den skal hedde Gunnar. Gunnar. Gås. Kan den ikke lave å? Den kan godt lave å. Very nice. Så synes Marco, at vores iguanodon, den skal hedde Leila. Leila er rigtig godt navn. Men sidst, men ikke mindst, der synes Stark Eagle, at vores griffin, den skal hedde River. Jeg synes River er et meget godt original navn. Det har i hvert fald ikke brugt før. Så det har vi gjort nu i hvert fald. Vores Featherlight må I meget gerne komme nogle forslag til navn lige nedenunder. I mellemtiden til næste afsnit, der tror jeg altså, at vi har alt det, vi skal bruge til at lave, teleporters. Så jeg tænker, inden næste afsnit, der er flyttet hele gøjmøjet op i Vinterpaladset og lavet en eller anden midlertidig starterbase der. Og så skal vi i gang med at bygge der. Glæder jeg til, at vi skal bygge op i Vinterslottet? Det håber jeg, men du må meget gerne like den her video lige nedenunder. Og smadre den subscribe-knap, så bliver jeg mega glad. Tusind tak, fordi I så med. Jeg håber, vi ses.